Hej, jeg hedder Christian og kommer fra petdreams.dk. Og den her video handler om, hvis du har en hund med hvid pels, så har du måske oplevet, at den bliver gul i pelsen og er nemt til at samle andre farver end lige hvid. Og det har vi en løsning på her, som er en super god løsning, som vi har fået rigtig gode anmeldelser på. Og det du starter med, det er en Biogans White Snow shampoo. Knopper det godt ind i pelsen, skyller ud, bruger det som en ganske almindelig shampoo. Den har vi også i en 1 liters udgave. Og skal pelsen være rigtig blød bagefter, jamen så giver du Kliss shampooen, som er en balsam, og så får du en super blød hvid pels. Indimellem vask, det kan være en stor mundfuld og vask pelsen så tit, jamen så kan du bruge en tør shampoo som den her, som du knopper godt ind i pelsen, lad den sidde 2-3 minutter, og så kan du simpelthen børste det ud stille og roligt. De her shampooer fra Biogans, de er parabenfri. Det giver en fantastisk duft i pelsen, når du har vasket hunden, og indeholder kun naturlige ingredienser. Mange hvide hunde, de har problemer med deres tårkanaler, som ligesom affarver noget af pelsen, hvor der løber en grim farve ned af kinderne på dem. Det kan Angel-Dries sørge for at afhjælpe imod, og det fungerer ved, at man tager bare en lille smule hver dag imellem en kvart teske til en teskefuld alt efter størrelse, og det lægger man i hundens foder, som så optages i blodet på hunden, og derefter renser de urenheder, der sidder omkring hundens tårkanaler.